store og spidse. Jeg har også kendt kaskelotte. De andre ook weer zo donker, dus die vissen daar boven niet eens rondzwemmen. Og kaskelotte godt se, at ikke helt lignede hvaltænder. Annas kindtænder var helt flade. Flade tænder virker rigtig fint, når man så tykker ned. Het leukste van die haai is ook zo transparant. Ja, Det er nu ikke alle hvaler, der har tænder. daar voelen ze het meest mee volgens mij. Nogle hvaler spiser små fisk, som de siger ud af vandet og suger bagefter. Sikkerne kaldes for barter, og den slags hvaler Precies over de bodem kijken. bartehvaler. Ja, dat is wel cool. Het heet ook de bodemplek. Så enormt store. Ja, maar ik kan precies op de bodem kijken hier. Ja, het heet ook de bodemplek. Ja, je bent ook op de bodem. Ja. Svarede kaskelotte. Anna tænkte sig om. Ja. Selvom sommeren kommer til at fryse i vandet efter nogen tid. Tænk en gang at skulle bade om Oh, vinteren. godver, je ziet ook een ader door zijn rug vinden lopen. De fleste Je ziet heel veel aders in zijn neus. Ja. En een soort van neusgaten of zo. Twee donkere plekken zie je erin zitten. Hvaler spil kalder man det for. Spil. Nu skal vi på eventyr. Tag min luft og lad os komme afsted. Inde i luften har jeg faktisk 5 fingre ligesom dig, sagde kaskelotte. Anna tænkte over alle de ting, som hun og kaskelotte havde Tot fijn, Frodo. Hun kiggede på kaskelotte, der lå og smilede til hende. Vandet så meget. Ik heb er nog steeds idee dat we boven wel eens kunnen kijken. Anna var lidt betænkt. Ja, als je personeel Selvom bent. hvaler og mennesker har mange ting til fælles, så lever mennesker jo på land, og hvaler på land til. Hvaler kan også dykke rigtig dybt, og i meget lang tid. Meget dybere og længere end mennesker. Zie je de twee hekjes zo zitten? Når nu kaskelotte Det er ville rigtigt. tage hende med på eventyr, kunne hun ikke sige nej. Ja. I dag er altid muligt, Anna. Hop nu! råbte kaskelotte. Som sagt, så gjort. Klask! Kaskelotte havde ret. Denne dag var altid virkelig muligt. Anna fløj slet ikke i det kolde vejr og kunne holde vejret i længere tid end hun nogensinde før. Hun holdt godt fast i kaskelottes luffe og sammen på eventyr i det store hav. Det var de mest fantastiske ting, de oplevede på deres utrolige rejse i havet. De mødte blandt andet Hanne havkat, der lige havde fået killinger, og krabben Kalle, der var rasende over, at han blev vækket, selvom det var højlysdag. Fuck, zegt hij op. De slukkede også igennem en stor stime af krig, der er barnebanernes yndlingskrabstyr. Sikke et eventyr. Annas mave rumlede. Hun blev vildt sulten. Den fikser jeg, sagde kaskelotte og forsvandt i dybet. Kort tid efter kom hun stolt svømmende tilbage med 2 blæksprutter i munden. En til dig og en til mig, klukkede kaskelotte. Anna betragtede kaskelotte, der mest af alt lignede en flækket træsko, som hun lå der og grinede med de 2 blæksprutter, hun havde fanget. Kom vanzelf. Munden så lille ud i forhold til det store hoved. Alsof de A2 Ja, det må jo være sådan at få van de blæksprutter 25 gig over. i munden. Dan moet Hun dat havde zo hebben. suget ind, ligesom spaghetti. Ik heb ook niet van 7 Det tot er ikke ting, man kan regne ud, tænkte Anna. Ja, dat is ook nog te horen. Dat is ook nog te horen. Kaskelotte var sød Maar ik heb og wel et eens værre pjattedyr. Ja, doe ik niet. Altijd een Alt telefoon mens vol de met sad og hyggede tegen sammen, de fortalte mensen hinanden dat het tijd is historier voor de om nieuwe. alt mellem himmel og havbund. was niet meer op mijn Hørte de telefoon. nogle knitrende og klikkende. Want ik kan op de telefoon staan, was niet meer verder eigenlijk. Anna kiggede sig omkring. Man kunne ikke Nej, bestemme, det er hvor lyden foto. kom fra. Lyde bevæger sig nemlig meget hurtigere i vand. Volgen we met på dat land. vakanties. Ja. Pludselig gik det op for Anna, at det var kaskelottes En mijn flok, bedrijf van der kaldte på hende. de Jeg må hellere komme hen til min flok igen. De forstår nok ikke, hvor jeg bliver af. Det sagde jeg bare, de skulle op og trække luft. Men så mødte jeg Daar dig. is de ene. Maar die is ook Anna wel var uit. meget ked af, at deres veje måtte skilles. Men hun Ja, kunne dat godt kan også. forstå Dat is het dan. Anna skulle jo også tilbage til sin flok på Dana på et tidspunkt. Og til den tid ville kaskelottes flok være langt borte i det store hav. Tænk, hvor ensom livet ville være, hvis man kun havde Ja. sig selv.
Anna. Måske vi ses igen. Jeg tænker på dig, det var. Råbte Kaskelotte, inden hun forsvandt. Farvel. Farvel, Kaskelotte. Jeg savner dig allerede, råbte Anna. Det kan man ikke knæppe sådan bare i splat efter gang. Anna lå nu alene tilbage i landet og følte sig med enormt trist. Ja. Hun begyndte også at fryse. Var eventyret trådt nu. Anna, vågn op, skynd dig at tage noget tøj på og komme op på dækket. Anna vågnede med et sæt. Det var Annas far, der kaldte. Anna løb op ad lejren. Se, Anna, kaskelotvaler. Ganske rigtigt. Lige under skibet svømmede en lille flok kaskelotvaler. Det er hunder, der passer på deres mor, sagde Annas far. Anna lænede sig ind til sin far. Godt, at han passede på hende. Ja, zit er ook. Havet så endeligt stort. Precies in zijn vinger, dan kan het En af kaskelotvalerne blæste pludselig et stort mængde luft ud, der med ét blev til en sky af damp. Solen var kun lige stået op. Anna mærkede en varm følelse af lykke strømme igennem kroppen. Eventyret var ikke slut. Det var lige begyndt. Her skal I høre om en mærkelig fisk, vi en dag fik her på Nordsøen. En fisker fra Skagen ringede til os og sagde, at han havde fanget en stor rund fisk, der så meget brødende ud. Vi fik hurtigt hentet fisken hjem og kunne se, at det var en hyldfisk. Det er bare der for lækker. Det er ikke så mærkeligt, at den har fået det navn, for den ser faktisk meget klumpet ud. Derfor kalder vi den klump. Klumpfisken findes over hele jorden og bare vandet. Ik vond het een leuk Kun verhaal. sommer, vandet er så varmt, at vi kan Vooral monster denkt dat ze wel wat samen kunnen doen. Vet je, zo aan kan je samen kunnen zijn. Den var ikke helt frisk, da den kom. Den var måske blevet lidt køresyg af turen fra Skagen. Så vi ville ikke sætte den ind i vores store oceaner og hele sammen. I stedet for blev vi ført ind i et bassin, hvor vi kan pleje syge fisk. De første dage kunne kløverfisken slet ikke finde ud af det, og den ville ikke spise. Zijn er geen vissen die voor... Der var nu heller ikke noget af det mad, den plejer at spise. Ude i havet lever den nemlig mest af vandmænd og andre dyr, der driver afsted med strømmen. Da der var gået nogle uger, prøvede vi at skære blæksprutter i strimler, som vi rakte ned til klumpen. Det varede ikke ret længe før vi blev nysgerrige og prøvede at smage på den. Til at begynde med spyttede vi maden ud igen. Men den fandt snart ud af, at blæksprutter smagte godt, og den begyndte at komme lige med det samme. Hver dag var vi tilbudt mad. Ja. Keizersvissen Senere bijvoorbeeld. gav den også Zeepaardjes. nogle rejer. Dem kunne den også rigtig godt lide. Keizersvissen. Het is een vis voor een vaak een paard dat heel leven samen blijft. Dus ze hebben bijna altijd zijn verdedigers samen. Oh ja, die vis met dat lampje op zijn hoofd doet het ook. Maar het lampje wordt één van haar lichaam is. Oh ja. I dag prøvede vi at kravle ned i bassinet. Ze hebben wel gevoeld om zouden van elkaar. We hebben allebei een mannenvissen. De er først lidt bange. Men da vi opdagede, at døberen havde reddet, kom vi til sidst hen og tog maden fra døberens hånd. Gelijk misschien er maar eens hoor. Die is bij elkaar. Ja. En dat is allebei op dat is wel nice. Da der var gået 3 uger, havde klumpfisken helt vendt sig til, at døberen gav dem mad. Og en dag, Die is echt helemaal de grote. Dat is niet wat goed. så I også kunne se den mærkelige fisk. Helemaal vele malen groter. Nee, niet vele malen. De andre
fiske i seminariet. Ja. Det er nok lidt Og sorry. varmt. Fik je normaal zo ook niet, op zijn minst 2 keer zo Sådan groot fisk zijn. har jeg aldrig set før. Opschalen. Klumpi blev glad for at få så meget plads, så han rigtig kunne svømme rundt og op og ned i vandet. Is vele malen niet groter inderdaad. Dat is goud heel klein maakt, dan kan ik veel Og den vidste godt, at når dykkeren kom ned for at fodre de andre fisk, og for at fortælle jer om oceanariet, så fik den også selv med. Geef het lessen. Niet zo goed is. Kinderen zeggen wel. Klumpfisken blev hurtigt større og større. Vi ved ikke, hvor gammel den er. Nou, Den dag blev den haft lige nøjagtigt et år, og blev fødselsdagsfest for den. Dykkeren havde planen ud i oceanariet, og en gave med, og noget rigtig godt med. ik heb die er niet Og om aftenen kom den til med Lisa. Niet bewust. Nee, ja, heel bewust ja wel. Dus heb jij het verdedigd en goed gedaan. Ik vond het best wel. Klumpfisken kan blive meget stor. Når den er helt voksen, kan den blive op til 3 meter lang og veje 2.000 kilo. Lige så meget som 3 almindelige biler. Echt dat je gelijk bij mijn kind voelt. Der går nok nogle år endnu, før den er så stor. Ja, en dat doet het. Aardig poep uit zo'n beetje, hè? Jezus. Ik zou het niet. Ja, al die wolkjes, nou, maar poep. Dat moet ook wel uit. Vet. Lekker als deugd kunnen, maar een wolkje poepeltjes er loslaten. Vanaf zo. Hier is een aantal weken voor. Die kijkt naar ons. Zwaaien. Kijk eens wij terug, zeg maar. Ja. Leuk contract. Oh, met je pa. Dat is het leuk op beeld. Ja, dat is natuurlijk dus een neus in elkaar. Ja. Ik dacht een kwartiertje film of zo, dan vind ik het wel goed. Dat vind ik prima. Ja, ik ook. Ja, goed bezig daarmee. En je leert het wel. Ja. Maakt voor mij Soms geen zijn ze onverschillig altijd. Maakt voor mij dus ook geen verschil. Nee, maar dat geeft niet. Je hoeft niet altijd onverschillig over te komen. Wat ik zeg, dat past meer bij kinderen. Ja, ik ga gewoon met Jesse kind door het leven. Ja, maar je moet je niet zo gedragen, dat is de truc. Ja, heerlijk. Geen gezeik. Je hoeft niet te gaan. Ze zijn slapen. Zo. Hej. Har I været ude og hilse på os i det store selvbassin? Vi har det rigtig godt her på Nordsmuseet. Vi er en hel flok herude, og vi Ja, hygger dat os vraag ik me af. hver Hoe eneste doe je dat dag. eigenlijk? Ja, zonder dat ook dit hebben. Ja, dat is ook Det kan godt være, at du slet ikke kan se forskel på os. Men vi er altså ikke den samme slags leuk. selvbassin. Maar je zou zeggen dat zo'n dier dat niet gaat uitvoeren. Dat moet je eigenlijk nog neerleggen of zo. Vi ser sådan her ud. En die draadjes die haken Men ergens aan et vast. stykke af Ja, os er gråsæler. Gråsælernes snude er længere end de vast moet hij moet er zo'n ding moet in de stroming blijven, omdat hij vers water nodig heeft. Nogle er altså ved at være rigtig Dus dan wordt gamle. hij losgeraakt en zit hij met de stroming mee. Dan blijft hij ergens haken, maar in de stroming. Dan blijft hij een soort van vers. Der var engang nogle biologer, der ville være sikre på, at de altid kunne genkende ham. Derfor gav En de zo'n babyvis ook een soort die zuurstof in dan. Die men... Ik denk het wel. Het schillig. Ja. Vi sæler er rigtig gode til at svømme. Vissen doen het ook als Ja, die vissen zo'n hebben gezonde het eitjes blijven het vaak over Ja, de zo. boven om het schoon te houden. Ah, Zuurstof. Vi bevæger bare halen og vores bagluffer fra side til side, og så går det fremad. ja, die smaken zo. Vi har svømmehud mellem tæerne på vores luffer. Akkurat ligesom de svømmer. Hier. Nee, jezus. Ik zit dus te hoog. Soms ook een beetje in. Vores forluffer Ja, maar dat is wel behoorlijk grote neus. Og når vi kravler op på land. Dat is moeilijk om niet te doen.
Vi er ikke særlig gode til at gå på land, men vi kan Ik godt ga gå gelijk naar de frem. koolwagen te kijken of dat Vi het lever os nærmest frem. Of die het is met de eigen. Oh nee, die hebben best groot en helemaal gerafeld en zo. De har pels på kroppen, men den er ikke særlig tyk. Vi kan slet ikke holde varme med vores pels. Men inden under huden har vi et tykt fedtlag, som holder kulden ude. Så selvom det er meget koldt, fryser vi aldrig. Vi kan godt lide at ligge oppe på strandbredden og sole os, eller bare hvile os. Het lijkt wel of Vi één kan motor være på al land, een lige så vingertje of længe zo vi har is. lyst til, fordi vi holder med lunger. Akkurat ligesom jer. Kan we niet zien. Men vi Nej, kan vi kan se nok meget ikke mere. bedre mennesker, for vi kan holde vejret i lang tid. Vi kan sagtens dykke ned til 100 meters dybde, Ze zijn og nog vi niet zo kan holde heel vejret actief i mee lang met het tid. zwemmen. Hè? De Die- fleste Nee, mennesker dat is kan holde waar. vejret. Men når vi dykker, kan vi lukke næsen helt til, så vi ikke får vand i lungerne. Vi ser faktisk også bedre under vand, end vi gør op på land. Vi skulle faktisk have briller på, når vi er på land, for det hele er lidt sløret. Under vand er det mere klart. Men nogle gange er vandet helt grumset, og vi kan ikke se ret meget. Så er det godt, at vi har vores knurhår. Med knurhårene og hårene over vores øjne, kan vi mærke, når noget bevæger sig lige nærmere os. Vi har tit fået en lillebror eller lillesøster her i Selaje. De små bliver altid født om sommeren, og lige så snart de er født, kan de svømme selv. Den første tid for unge Dus lillebror s'nachts ligt uit. kan jeg hurtigt selv at fange fisk. Ik denk dat het voor Der er næsten natuurlicht altid en masse mennesker, der kigger på os her i Selaje. Især når dyrepasserne kommer for at fodre os. Goddag, og velkommen til bordene her i Selaje. Vi kan sagtens høre, når dyrepasserne kommer. Så er det bare med at holde sig til. Vi får nogle dejlige sild at spise. 2 gange om dagen. Der er nogen, der altid skal med sig foran for at få de første sild. Even kijken. Men heldigvis Ik word eens Ja, ik ben net zo net zien van de telefoon. så vi kan bare vente. Så skal vi ud. Siger vores lille 728. og også krak Ja. og muslinger. Nogle af os har fundet ud af, at vi skulle ligge og klappe med Dat is het meest luie wat er dyrepasserne synes er en ekstasi, og menneskerne synes, at det er mægtig sjovt ud. Når dyrepasserne er færdige med at Ja, dat is in huis wel. klapper folk altid meget. Het is wel normaal. Nee. Zo wordt een hoek of zo. Dan kan ik prioriteren op langs gaan. Een hoek van, ja. Dat is een ding met lettertjes, weet je wel. En welk geluid? Nice. Waarom knikt het alleen maar? Huh? Nee, je knikt alleen maar. Dat is weer niet duidelijk. Jawel. Zo, dat wel uit. Dan wel verrassend weinig mensen hier, hè? Dat is niet makkelijk te vinden, hoor. Nee, niet echt, nee. Nee, de route kunnen ze wel aan werken in het museum. En daar is ze weer. Wat is dat dan? Is dat niet de molenmodder? Nee. Wat is het dan? Ja, kwal. Oh, oké. Nede på Nordsjælland er faktisk meget farligt, for alle dyrene i haven
oversvømmet dele af beden. Han sprøjter en stor sky af sortbrød ud i vand, og så skynder han sig at forsvinde, inden tørsten æder ham. Men har du nogensinde tænkt over, hvad Brian får at æde, og hvad det som han æder for at æde? Det hele begynder ved søndag. Og søndag slår ud på haven, og der er nogle bitte små planter til at vokse. Akkurat som græsset går på marken, og det bliver forår. Planterne er så små, at vi slet ikke kan se dem. Vi skal fat i dem på skolen. Vi kalder dem for planktonplanter. De små planter svæver i vandet. De har altså ikke nogen rød, som planterne på vandet, og de har mange